Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Find det lige nu på bedunder.dk. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en episode af min Sims4-serie Landmandens Ønske. Det er blevet morgen i Hønsehavet igen, og Anne-Marie hun har altså lige været ude og hente et æg. Det er ikke ægget det der, det er nok et eller andet hønsemøg ude fra hønsegården. Og det æg hun har fået samlet, det er altså et der kan udklækkes, så jeg synes vi skal lægge det her. Og så er det altså bare klar til at blive udklækket. Det glæder jeg mig helt vildt meget til. Ved I hvad? I dag, ikke? Der skal vi altså bare tjene en hel masse penge. Jeg er totalt klar på det. Jeg har sat dem alle sammen i gang med deres chancer. Altså, Anne-Marie, hun havde kun lige her hønsene. Det var det eneste, hun skulle i dag. Vores Vilfred, han har vasket koen, han har malket koen, og nu skal han vist også til at give den mad. Og så skal han måske gøre rent i stallen bagefter. Og Erik, han er altså gået i gang med at høste, og han skal også fjerne ukrudt. Åh nej, der kommer en ræv. Hvem er nu du? Det er Robin Foxtrot igen. Nej! Stop! Robin må ikke hugge. Okay, den er fuldstændig sindssyg, den der ræv. Jeg ved ikke, hvad den laver. Jeg synes lidt, det må være Eriks job at gøre sig venner med alle de der ræve der, så de kommer og tager vores kyllinger. Men hvad er det, den har der? Den har noget i munden. Hallo? Den har høstet vores blåbær. Det vidste jeg simpelthen ikke, den kunne. Be Robin om ikke at stjæle. Ej, hallo. Vi kan slet ikke gøre noget med den. Vi kan give den en fisk. Vi giver den en rigtig gammel fisk. Åh nej, han skal lige gøre alle de der ting først. Ja, så må han jo lige gøre det. Det er da lidt irriterende, at ræven går og stjæler. Altså, jeg er glad for den, at i det mindste er vegetar, at den ikke bare hugger hønsene. Ej, den spiste dem også. Se en møgrev. Åh, prøv lige at se. Tilskynd til at beholde aktier i æg. Det er meget vigtigt at beholde de aktier der. Jeg har flere planer for i dag. For det første, så tænker jeg, at vi skal ud og finde os en kanin i dag. Vi skal prøve at blive venner med en kanin. Og så var der også noget i sidste episode med, at naboerne de har brug for hjælp. Måske skal vi se, hvad det handler om, og lige prøve at se, om vi kan hjælpe dem med et eller andet. Og så skal vi selvfølgelig også tjene flere penge. Og jeg håber også på, at vi kan opgradere et eller andet i deres hjem. Anne-Marie, hun skal også i gang med at strikke, tænker jeg. Det kan hun måske allerede starte med nu. Så lægger vi den her ned i hendes inventarliste. Strik tøj. Strik dyre tøj. Ej, men der er ikke noget til dem, vi har. Men hvad er det der? Er det til en kylling? Fordi jeg troede først, det var til en kanin. Ej, vi er nødt til at have noget til en kylling jo. Vi tager den der, den skal hun strikke. Næh, der er noget, der kan udvikles her. Altså Erik, er du snart nået til udkrudtet heroppe? Hvor strikker hun henne? Åh, hun sidder bare her på høballen og strikker. Ej, hvor hun hyggelig. Men hvad laver hønsene med træet? Er det ikke mærkeligt? Nå, men de har det glimrende. Vores ko har det også glimrende. Det er dejligt. Jeg kunne også godt tænke mig, at vi snart fik en lama. Det må jeg indrømme. Anne-Marie, hun er færdig med sit strikkeprojekt. Hun kan sælge den. Men ræven burde se at komme afsted. Ja, det burde du virkelig. Du skal ikke stjæle flere af vores ting. Okay, hvordan giver vi den her hane det der tøj på? Klæd hønsebørge på med ja tak. Nej, hvor er han blevet fin. Jamen altså, de der farver, de går bare så godt til dig, hønsebørge. Mange af indbyggerne i Hønsehavet har haft brug for hjælp på det seneste. Det er vi altså nødt til at kigge lidt på. Jeg tror, jeg vil sætte Anne-Marie i gang med at lave sådan en blåbærtærte her. Fordi hun har nogle æg til overs. De har også masser af ingredienser. Det kan vi sagtens. En gang imellem, så skal en husmor altså bage en tærte, ikke? Men nu tror jeg faktisk, jeg vil tage Elise, og så vil jeg gå ud og se, om jeg kan finde en kanin et eller andet sted. Så vidt jeg har forstået, så de steder kaninerne de kan være, det er ved de her små træstubber. Og så tror jeg, at de her træer med huller i, det er vist fugle. Men her burde der også være kaniner, og heroppe også. Jeg tror vi tager... Jeg ved ikke, det er nok spændende at tage herhen. Det er en nationalpark. Der har vi jo ikke været endnu. Jeg synes altså også, at det er vigtigt at komme ud og se alle grundene. Og der er ham der Robin Foxtrot, som er en kæmpe nar. Han tog vores blåbær. Ja, hun kan godt lide fitness. Den er fin nok. Nå, så ligger hun jo sådan set bare der. Det var jo ikke meningen. Ej, hvor er det her sted hyggeligt. Prøv lige at se den her skovbund. Det er smukt. Og så er der en lille sø. Åh, vi skulle næsten også have det her vand hjemme i vores egen sø. Tillade skildpadder og solbade på strandstranden. Ja, helt sikkert. Nå, der kom en lille skild... Ja, skildpadder væk. Nej. Ej, det er sødt, men det er lidt sådan, vi ikke kan noget med den.
Hvad er der ellers at se her? Altså, det er en nationalpark, ikke? Så er der bare en masse natur. Så er der en lille grill. Så er der en dame, der er ude og går tur. Og ellers så er der vist ikke så meget. Men vi skal finde den der træstub. Ej, der er også noget herovre. Vent, det der, det er et blåt menneske. Det er mega spooky. Overhovedet ikke særlig realistisk. Ej, prøv lige at se det her. Åh, det er flot. Så er der en, der er ude at svømme her. Ej, hvor er det simpelthen bare verdens hyggeligste sted, det her. Er det noget, vi kan grave i? Fordi hvis det er, så skal vi helt sikkert. Åh, det må være sådan et fugletræ, det her. Tal om pip. Ja. Beundre en flok vilde fugle. Og tal om pip, det skal vi også lige. Vi kan godt lige hilse på fuglene, inden vi går hen og finder kaniner, ikke? Åh, hun har fundet en kalksten. Er det noget, vi kan sælge? Grav fossilet ud. Vi fik et ødelagt fossil, og så fik vi en forstenet dingenot, sådan 175. Så er vi over 1000 simoleoner igen, det er faktisk ret lækkert. Vi kunne også godt lige sælge de her kirsebær. Det er også lige næsten 200 simoleoner. Og så kunne vi afle en frø igen, med en plettet bladfrø. Så har vi simpelthen fundet en surfende bladfrø. Aha. Ej, du skal ikke snakke med ham, den blå der, han er vred. Ej, det er lidt uhyggeligt, ikke? Er han et rigtigt menneske? Der er den her labyrint, og lige her, der er altså det der kaninhul. Der er kaninen! Nå, en sød en! Men er der så kun den i et? Det kan godt være. Hvad nu, hvis jeg hellere ville se en anden farve kanin? Vi skal kun lige hilse på den, men så tror jeg altså også gerne, jeg vil se nogle andre kaniner. Her, der bor en anden kanin. Okay, den har samme farve, men ej, hvor er det hyggeligt der sted. Undersøg hytte. Vent, hvad? What is this? Ej, har mega hyggeligt. Hvem er ham der? Det er dyrepasser, Michael Bell. Wow. Hvad sker der her, og hvorfor kan vi undersøge hytten? Hænger ud med mine kaninvenner og rævevenner, men ikke på samme tid. Du kan bruge min have så meget, du har lyst. Dyrepasseren. Og han, dyrepasseren, han er lige her. Ham skal vi hilse på. Han er sikkert en god en at kende. Det er jeg sikker på. Ej, han er sød. Spørg om Simmeren og Havmand. Få en åben hjertig hønseherrede snak. Køb dyretøj. Ej, det ved jeg ikke. Det kan Anna Marie altså strikke. Vi skal ikke købe dyretøj. Det er sikkert dyrt. Tilbud hjælp med ærner. Det skal vi. Okay, jeg tænker sådan nogle ærner her, de tæller nok ikke som et arbejde. Fordi det er ikke noget, hvor man skal fast ud og møde på et fast tidspunkt hver dag. Det er noget, hvor man lige kan gå hen og hjælpe naboen, når man har lyst, ikke? Men man får faktisk penge for det. Kan du lide svampe? Jeg elsker dem. Ude i skoven vokser der nogen, der er virkelig lækre, men jeg har brug for hjælp til at finde dem. Du virker til at have sans for den smukke natur, der omgiver os. Kunne du tænke dig at komme med? Så kan jeg lære dig alt, hvad jeg ved om naturen. Belønning. Et udvalg af grøntsager, blomster, svampe og gødning. Og en klædningsdel til dyr. Og vent, så koster det der for at komme med, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg har lyst til at prøve det. Og vent, kan vi tage alle sammen? Det er vi næsten nødt til. Men måske kan vi godt nøjes med en af gangen. Lever 3 chokobær til dyrepasseren. Spis svampemos. Jo gladere dyrene er, des bedre er kvaliteten af de ting, du får fra dem. Hvis du vil have lækre æg, skal du sørge for, at hønsene er glade. Du får den bedste mælk fra tilfredse køer og den blødeste uld fra de reneste lamaer. Okay, men vi skal kigge efter de der chokobær. Men Anne-Marie havde nogle chokobær, eller det ved jeg ikke, om hun havde. Vi har i hvert fald plantet nogle derhjemme. Så måske vi kunne tage hjem og så komme tilbage. Har vi en tidsbegrænsning? Det tror jeg faktisk ikke engang, vi har. Hvor fedt! Nå, men så vil jeg gerne lige hilse på kaninen her, ikke? Socialisere. Bed vild kanin om at give sit synspunkt på sagen. Jeg tror også gerne, jeg vil navngive sådan en kanin her. Nu tager vi lige den her første kanin, ikke? Og så kalder vi den for... Den skal hedde Plop. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi navngav flere kaniner. Så hvis du har nogle kaninnavne, så skriv dem lige som en kommentar. Så kan vi snakke med den. Vi kan klappe den begejstret. Vise dansetrin. Vi kan også give den en gave. En bog. Budding i kredsløb. Jamen, jeg er sikker på, at det er lige den. Nå, se. Ej, hvor de er så. Jeg tror godt, den kunne lide vores bog. Vi er blevet venner med den, og nu kan vi købe et hjem til den. Find det i byg under udendørsaktiviteter. Nej, Thomas, jeg vil ikke gå på date med dig. Jeg ved ikke hvorfor, men vi har åbenbart noget romantik med ham der, Thomas, og det skal vi ikke. Vi skal ikke være kærester med ham. Ej, hvor fedt. Jamen, altså, jeg vil gerne have en anden farve kanin, tror jeg, men den her, den er også sød. Bed om hjælp med havearbejde. Ja. Plop vil forsøge at hjælpe Elise ved at spise det ukrudt, der dukker op.
Plop vil også berige jorden omkring kæmpeafgrøder med lidt ekstra gødning. Det betyder, at den skider i vores bede, venner. Det er lige præcis det, det betyder. Åh ja, det kan godt være, at det er ved at være tid til at tage hjem. Så kan I også lige tage nogle chokobær med, og så kan vi komme tilbage til ham dyrepasseren her i morgen. Han har simpelthen det hyggeligste sted lige her. Så hvordan må det gå de andre i mellemtiden? Har de fået styr på deres have? Det ser umiddelbart fint nok ud. Der er ikke ukrudt i bedene. Hønsene har det fint. Der er lidt ukrudt her, og det er ikke så godt. Men lad os da lige se, om vi kan få sådan en kanin der. Okay, se her. Vild kanin hjem. Det koster godt nok 400 simoleoner, men jeg kan ikke lade være. Så hvor skal vi sætte kaninen henne? Den kan bo lige her. Sådan. Så har jeg lige sagt, forsøg at lokke kaniner til. Det ved jeg ikke. Det ligner, at der er nogen, der ligger derinde og sover. Det må vi håbe på, at det er den. Ej, hvor er det nederen? Så tog jeg væk hjemmefra. Og så hun bare stoppet med at lave sin blåbærtærte. Du skal ikke... Nej, du skal ikke smide blåbærtærten ud. Nej. Tilbage. Tak. Den kan Anne-Marie fortsætte med i morgen. Jeg ved ikke, hvorfor du vil lave en salat fra haven. Vi har sikkert masser af mad. Vi har ost i køleskabet. Nå jamen, hun skulle da bare lave en enkelt portion af det her salat fra haven. Slet ikke spild. Så kan hun få lov til at gå i seng bagefter, ligesom alle de andre. Så er det faktisk blevet morgen igen, og jeg kan faktisk lidt mærke, at Elise og Erik, de har haft juhu for første gang. Uden at vi var vidner til det, men jeg tror faktisk lidt, det var det, der skulle til, for at de vil blive kærester. Jeg ved ikke, jeg kunne ikke rigtig få dem til sådan at ville være kærester før, men nu kan vi godt spørge om at blive kærester. Og det er altså lidt gammeldags, det er altså lige ham, der skal spørge hende, ikke? Så hun annullerede lige, fordi det er altså ham, der skal spørge. Spørg om at blive kærester. Okay, hun vil gerne have kærester, det var meget heldigt. Så tager vi lige en selfie, som man jo gør, når man lige har spurgt nogen, om de vil være kærester med en. Sådan, så er vi blevet kærester. Ej, hvor sødt. Ej, Mugge. Hvad laver Mugge her? Jeg kan lige ud og sige noget til ham. Giv ham en fisk. Jeg kan se, at der kom en kanin ud her, men det er jo så ikke den kanin, som vi havde det andet sted. Men det gør ikke noget. Jeg synes, den her er sød. Det kan jo bare være vores kanin, den her. Men den synes jeg så, vi kan navngive i næste episode, når jeg har fået en masse gode kaninnavne af jer. Så kan vi lige blive gode venner med den også. Ej, prøv at se her. Der er to ræve, der snakker sammen. Syng for Mugge og snak med Mugge. Jeg ved ikke, om rævene kan tage kaniner. Jeg håber ikke, de kan tage kaniner. Nu er der kommet en anden ræv, og hvad? Den har bare hele tiden åben mund. Hvad sker der? Er det ikke lidt mærkeligt? Det ligner, den har tabt kæben fuldstændig. Jeg tror, den der ræv er i stykker. Den kan slet ikke lukke munden. Ej, det er næsten sådan. Nu er der seriøst fire ræve her. Der kommer også en lige der. Eva Kvistløber. Hende har jeg ikke set før. Skal jeg vide, om de ikke forsvinder sådan, før vi siger til dem, at de skal gå væk? Ja, lige Eva Kvist løber væk. Hun er ellers en flot ræv. Ej, jeg er ikke blevet venner med Mugge. Altså, Mugge, han er den eneste, der må være her, for han ved godt, han ikke må hugge. Ej, prøv lige at se. Vores kanin har gravet sig ind i indhegningen. Ej, hvor er det hyggeligt. Ved han hjælp til havearbejde? Ej, det er så en sød kanin, det er det altså. Det er selvfølgelig lidt synd, hvis den ikke kan komme ind der, hvor den bor. Men jeg synes også, det er synd, at der er så mange ræve herude. Måske skal vi alligevel give den lov til at flytte ind i indhegningen. Så kan den bo lige her. Tag imod gave fra vild kanin. Vi har fået en mørk svampekonserves. Ej, hvor er vi bare heldige. Nå, apropos svampe. Vi skulle tilbage med nogle chokobær til ham der. Og det var så heldigt, at Erik han havde nogle chokobær liggende på sig. Så dem tager vi med. Hvorfor står der se hale? Nå, det er fordi det her, det er hale, Foxtrot. Vi får hele tiden nye ræve på besøg. Det forstår jeg ikke helt. Den er stadig gal. Vi har fået hæklet eller strikket en pandahue, hedder det. Det kunne være, vi skulle sætte den til salg på Plopsy. Det kan vi godt. Jeg ved, om vi snart skal have en computer, egentlig. Nå. Afsted, Elise. Ej, Finkebøl overdrevet styrskue er startet. Det er vi nødt til at kigge på. Konkurrence for høns. Køb unikke genstande. Konkurrence for æg. Vind bånd. Okay, vi skal nok ikke lige deltage i noget, men jeg er nødt til at tage hen og se det. Okay, er det her? Se lige her, man. Jeg glæder mig til, det starter. Stier med beundring. Elise skal have en høne i sin inventarliste for at deltage i denne konkurrence. Ved du hvad? Jeg plejer ikke at proppe min høns i lommen, inden jeg tager afsted. Men hvad laver ham der? Han har en fest.
ejeren af havebutik, Agatha Krølleballe. Jeg håber, at der er andre, der deltager. Oh, hvad skete der? Hvorfor falder du? Det har ikke engang regnet eller noget. Åh, der er en, der har været over at lægge en høne. Det er en brun høne. Den er fin. Det var et normalt æg. Der er en her. Det er en flot hane. En hvid hane. Men Elisa er blevet bedraget af et rumvæsen. Ej. Skal vi spørge, om han er en havmand? Spørg om simmeren er havmand. Havsimmer? Hvordan kan du dog tro det? Jeg ved ikke, det er altid sjovt. Landsbyens borgmester, Lavina Chopra. Hende skal vi snakke med. Hun er god at kende. Undskyld mig, kan vi starte et lovforslag omkring at sende alle de der rumvæsener ud af byen? Vi kan også hjælpe hende med nogle ting. Vi kan enten besøge nogle venner for hende. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, man skal her. Jeg tror, vi prøver, fordi det virker spændende. Fang en fisk i Kvistkøbing Sø. Besøg haveboden eller købmandsbutikken. Spørg om landsbybudets drømme. Det var ikke lige det, jeg havde lyst til. Hvem er landsbybudet? Men vi skulle i hvert fald besøge en af de her to butikker, så vi kan lige gå hen og så sælge genstanden. 10% profit? Det var sejt. Men det skal vi ikke, fordi så tror jeg, vi kommer til at sælge vores chokobær. Det er meget vigtigt, at vi ikke sælger dem. Men så kan vi købe nogle ting her. Vi kan måske købe en flirtende godbid. Ej, jeg synes også, vi skal købe sådan en herremand her. Det kunne være ret sjovt. Sådan. Jeg glæder mig til at se, hvem der vinder her. Hvis vi overhovedet får det at vide. Der er en, der har lagt noget her. Er det et æg? Et chokoladeæg? Det kan ikke udklækkes. Det er vi nødt til at kigge på. Der ligger også et æg herover. Det kan heller ikke udklækkes. Altså, det er ikke de vildeste konkurrenter, vi vil have, hvis vi deltog. Og ham der, det er landsbybudet. Så skal vi jo bare spørge om hans drømme. Ej, vi skal mere. Nu skal vi diskutere hans drømme. Vil du høre mere om mine drømme? Jeg dagdrømmer nok tit om rejser, eventyr og livet uden for landsbyen, hvor jeg voksede op. Okay. Jeg ved ikke helt, om jeg synes, jeg kan diskutere hans drømme. Nå, jeg skal diskutere dem med borgmesteren. Okay. Ej, nu er festivalen slut. Jeg nåede så, at jeg kan se, hvem der vandt. Nå. Men så mangler vi bare at fange en fisk i Kvistkøbing Sø. Den her dag, den gik alt for hurtigt. Jeg har det alt for sjovt i den her by. Så det her, det er Kvistkøbing. Så det må være Kvistkøbing Sø. Det var der, hvor vores Erik han fiskede for første gang. Der ligger noget her. Er det en gave? Næh, Elise ejer ikke den genstand. Det gør Erik heller ikke. Det er heller ikke Vildfreds. Det er heller ikke Anna Maries. Hvem ejer så den der lille genstand? Jeg gider da ikke have den liggende der. Gud, det er blevet efterår. Det vil sige, at mange af vores planter, de ser det ikke dur mere. Ew. Nå, men Monique, hun må klare de sidste ting i morgen. Hun skal altså også i seng. Når hun er færdig med at spise røræg med bacon. Venner, det er nat. Men Anna Marie, hun har altså fået solgt sin pandahue her. Sand via Plopsy. Den originale spøgdreng, han vil gerne købe den. Så er det altså ud af sengen. Jeg tror også, vi skal til at sælge nogle af alle de grøntsager, vi høster. Vi kan ikke sælge tagrødderne. Det var lidt nederen. Vi skal slet ikke brænde ind med alle de her ting. Vi kan ikke nå at lave mad af dem alle sammen alligevel. Oj, vi har mange penge nu. 1500 simoleoner. Det er faktisk ikke helt nat. Det er faktisk ved at blive morgen. Se, flot lys der er her. Nej. Men så er det også tid til at skifte grøntsagerne ud. Få byttet lidt rundt på det, fordi så kan jeg da se, der er nogle af dem herover, der dur i stedet for. Vi skal lige have styr på vores have her. Vi skal have høstet det hele, og vi skal have fjernet noget ukrudt. Ej, vores kanin fjernede lige noget ukrudt. Det var sødt. Nå, men så må vi hellere få Elise over og få gennemført sine ærmer. Så søen, det må være den, der er lige herover. Der skal hun så bare fange en fisk. Det er nok ligegyldigt hvilken. Sådan. Så fik hun altså lige gennemført den, fordi hun lige fangede en fisk. Og så har hun afsluttet oplysninger om hvid lamaul. Mhm. Og beige lamaul. Nå, nu har du sikkert fået set dig lidt omkring. Hvis du vil se endnu mere, kan jeg anbefale en tur ud til Snublerodskoven. Der er lidt langt, men området er smukt og er som taget ud af et eventyr. Kig efter dyrepasseren, som bor ude i skoven. Han har måske nogle ærner til dig. Og glem ikke at besøge Finkebøl Overdrevs dyrskur om lørdagen. Der er altid en masse konkurrencer, hvor du kan dyste i venskabeligt mod dine venner. Jeg er dommer i konkurrencerne, så sørg hellere for at holde dig gode venner med mig. Jamen, det har vi jo allerede oplevet. Vi har allerede været ude og kigge til ham dyrepasseren. Det skal vi jo ikke igen nu. Og vi har også været til dyrskue. Så er vi taget hen til dyrepasseren igen, og der er også en eller anden gut her. Ham gider vi ikke snakke med. Vi har taget chokobærne med og er klar til at aflevere dem til ham. Værsgo.
så er den altså gennemført. Så mangler vi at levere 6 stærke svampe til dyrepasseren. Hvor får vi lige fat i dem? Jeg kan ikke sådan lige umiddelbart finde ud af, hvor vi skulle kunne finde de der svampe, så jeg tror faktisk bare, vi tager hjem, og så kan det være, vi opdager det på et tidspunkt. Vi har et æg, der er lige ved at blive udklækket. Elise, der må du altså lige komme og være med. Nej, det blev en kylling igen. Du er sød. Vi skal også lige huske at samle... jeg ved ikke, hvad jeg klikkede på der. Okay, det var bare at strøge fodret ud. Men vi skal også lige samle æg. Men den lille høne der, hvad blev det for en? Det er en hønekylling. Hun hedder Smørblomst. Ej, det var sødt, men hun skal altså hedde Hanne. Det er også et navn, som jeg har fået foreslået af jer. Så har vi en lille Hanne og en lille hanen Henrik. Den skulle næsten hedde hønen Hanne. Ja, det gør vi lige i stedet for. Kan vi det? Sådan. Nu er vi altså ved at have ret mange penge efterhånden, synes jeg. Vi kan lige sælge det her billede, så har vi endnu flere. Måske der er nogen af dem, der skal til at have opgraderet en seng. Eller måske der er andre ting, der er vigtige. Jeg synes lige, vi søger på pakker, og så hytteliv. Og så ser vi, om vi skal have nogle hytteliv-ting ind. Vi kunne jo godt få lidt flere hyggelige ting ind, ikke? Der er sådan en telefonboks. Jeg ved ikke, det er lidt mystisk. Jeg synes næsten, vi skal have sådan en tynde her, som vi kan stille udenfor. Hvor stiller vi den? Vi stiller den herover. Den er rigtig sød, synes jeg. Og så lad os se, det var de hyttelivsting for nu. Jeg synes også, vi skal have sådan en genbrugsmaskine. Og jeg ved ikke helt, hvor det giver bedst mening at have sådan en, fordi den er jo ikke ligefrem pæn, vel? Det er den ikke. Men vi skal bare bruge den for at få genbrugsmaterialer, sådan så vi kan få lavet nogle stearinlys. Og det vil vi jo gerne. Det er sådan en her. Måske stiller vi den om bag huset, fordi den ikke ligefrem pæn. Så kan vi have den her, og så kan vi gøre den gul, fordi det er nok det mest sådan gårdagtige. Eller måske rød. Eller grøn. Ej, jeg kan godt lide den røde. Genbrug fra inventarlisten. Vi genbruger en fisk. Er der andet, vi skal genbruge? Nej. Måske ægget. Fordi det skal vi ikke bruge alligevel. Og så kan hun altså lige sætte den der lille nisse, som hun købte. Den kan vi også lige sætte ud. En Herman. Hvor skal Herman være? Jeg kan ikke trække ham ud. Placer i verden. Der bliver genbrugt på livet løs her. Sådan. Der var han. Men kan jeg ikke flytte den? Skal jeg gøre sådan her? Lige der kan den godt stå. Så kan vi navngive den. Den skal da bare hedde Herman. Selvfølgelig skal den bare hedde Herman. Okay venner, vi har fået regninger for første gang. Jeg har været helt vildt bekymret for de her regninger, fordi jeg ved bare, at de kan blive rigtig dyre. Men vi slipper faktisk med 650 millioner. Det synes jeg er okay. Vilfred, du står lige ved postkassen. Du kan godt lige betale dem. Sådan der. Altså, jeg synes ikke, vores grøntsager og sådan noget, de ser så flotte ud her om efteråret. Det gør de altså ikke. Ved I hvad? Nu tror jeg faktisk, det er ved at være tid til at plante vores første kæmpe afgrøde. Og det skal altså være græskar. Og det gør vi lige dem her, som jeg lige har sat her. Sådan. Så kommer der altså bare græskar her. Hvad? Vand dem lige. Og så kan I gøde dem med super sund gødning. Ja. Og så kan han gå ind og spise og gå på toilettet bagefter. Det må han også godt. Borgmesteren kom lige og spurgte, om hun gerne måtte komme og hænge ud. Det må hun da gerne. Så kan vi da også tilbyde vores hjælp med nogle ærmer. Der løber en masse sladder her på egnen, men jeg ved ikke, hvad det er. Altså, jeg behøver jo egentlig heller ikke at vide det, men jeg vil gerne. Kan du finde ud af, hvad de alle sammen snakker om? Jeg har for travlt til selv at gøre det, men jeg må altså vide, hvad der sker. Og så er der den der med at besøge nogle venner. Men med den her, der kan vi få en kupon til varelevering. Og korsningsmønster. Det må vi lige prøve. Vi skal lige høre, hvad det der sladder det handler om, ikke? Der er en simmer derude, som giver dig tærter, når du mindst venter det. Bas, som du sidder og passer dig selv, slam, så får du lige serveret en tærte. Det er både lækkert og forstyrrende, og du må finde ud af, hvem det er. Prøv at spørge rundt omkring, men det er nok ikke noget, folk vil indrømme frivilligt. Jeg tror ikke, der er nogen, som vil lyve for dig, men du skal nok have en vis fortrolighed med indbyggerne, før de åbner sig for dig. Det lyder mega spændende. Vi skal finde en mystisk gavegiver. Men jeg tror simpelthen ikke lige, det er noget, vi når i dag. Men jeg glæder mig mega meget til at finde ud af, hvem der er den mystiske gavegiver. Og så skal vi også finde ud af, hvilke svampe det er, vi skal give til ham dyrepasseren. Jeg ved ikke, om det er dem, vi har i inventarlisten i forvejen. De hedder jo ikke super stærke svampe, eller hvad det var, de skulle hedde. De hedder bare svampe. Det er stærke svampe, vi skal finde. Der står, du kan finde svampene i Snublerodskoven. Eller dyrke dem i din have. Man kan også købe dem i købmandsbutikken. Jamen, gav videre, om det er så sådan en, vi har i køleskabet. Eller har jeg brugt den? Nej, den er her. Det er en lille svamp. Ja, okay, så var det måske ikke lige den.
Men jeg tænker lige, vi må finde ud af det i næste episode. Nu har vi lige fin middag med borgmesteren her, og det er super hyggeligt. Hvis du godt kunne tænke dig at se mere Landmandens Ønske, så husk at smide videoen et like. Det håber jeg i hvert fald, du har, for jeg har lyst til at spille videre. Og ellers, så må du have en helt fantastisk dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!